Den ventede morgen af Sophus Clausen. Jeg drømte, at du kom ridende ned gennem Ermelund, mens alle små blomster blev vidende, og skoven med vår i mund forkyndte en lykkelig tidende. Du red sagt modig i skridt, for bedre at høre dig priset af passion, som fulgte dit ridt, og skoven, hvis bøgekupler blev gyldne som paradiset. Som en hvidebegærlig prinsesse stansede du mange gang, når muldyret ville græsse, og noget af sær interesse for passions læber sprang. Du sad så sagtmodig og fri, som bragte du fred og forsoning, og nikkede, hvor en kom forbi, hulsalig som dejligheden på vej til sin egen kroning.